I dag skal det handle om en film, som udkom i 2001. Shrek startede egentlig med at være en lille bog, lavet af en cartoonist, som det hedder, en tegneserietegner fra New York Times, som hedder William Steig. Den får Spielberg øje på og køber faktisk rettighederne helt tilbage i 1991 og vil lave en film for det selskab, der hedder Amblin. Men han får ikke rigtig hul på historien, og på et tidspunkt så giver han Shrek, kan man sige, videre til DreamWorks. De havde lavet den film, der hed Ants, og den her film skulle så efterfølge. Det var nummer to computeranimationsfilm, og målet var, at den skulle være endnu mere detaljeret, den skulle være endnu flottere. Faktisk blev der sagt, den skal være 10 gange flottere sådan computeranimationsmæssigt end Ants. Og det betød blandt andet, at man udviklede nogle nye programmer til at få ansigtsudtrykkene gjort endnu mere levende. Men vigtigst af alt var selvfølgelig historien. Da man indspillede Shrek-filmen og skulle indspille de originale stemmer, så startede man med en komiker fra Saturday Night Live, der hedder Chris Farley. Han skulle spille Shrek, og han nåede faktisk at indspille ca. 80% af sit materiale, hvorpå han så uheldigvis gik hen og døde. People see me and they go, ah, help! A big, stupid, stinky, smelly, ugly ogre! I'm so scared! They judge me before they even know me. My folks always told me that everyone loves ogres. Og det betød, at man skulle finde en ny Shrek. Og den næste, man kontaktede, det var Mike Myers, som startede med at indspille Shrek med en kanadisk accent. Og da han så var en 50-60% igennem materialet, så han nogle klip, hvor hans replikker blev sat op mod Eddie Murphys æsel her, og konstaterede så, at han ikke syntes, det fungerede særlig godt. Så han sagde til DreamWorks, jeg bliver simpelthen nødt til at lave det om. Jeg vil gerne prøve at lave Shrek med en skotsk accent. Så endnu en gang startede man forfra, og det var så sådan, det endte. End of story. Bye bye. See you later. Da vi i Danmark skulle finde de danske stemmer, så tænkte vi, at den her film var så anderledes, at det kunne være spændende at se, hvad stand-up-komikere kunne byde ind med, hvis vi havde nogen, der passede til rollerne. Vi havde jo konstateret, at Eddie Murphy og Jan Genberg, de passede godt sammen. Det havde vi set i Disney-filmen, hvor han spiller Mushu, altså i Mulan. Nogen, der har brug for et mirakel, der må høre dig sige ja! Da vi kiggede på Shrek her, så kom vi til at tænke på, at vi synes, der var noget Amin Jensen, der kunne passe godt sammen. Så hvad nu, hvis det blev de to? Og det var det, vi tog udgangspunkt i for at lave stemmeprøverne, altså castingen. Og det viste sig at være et rigtig godt match. Som inspiration til, hvordan Shrek skulle se ud, der tog man faktisk udgangspunkt i en fransk bryder, Maurice Tillet, eller Maurice Tillet. Han var født i Rusland, og han led af en sygdom, der gjorde, at hans knogler blev ved med at vokse, altså han havde forstørrede knogler i ansigtet. Og billedet af ham blev brugt som et forlæg til, hvordan Shrek kunne se ud i ansigtet. Maurice Tillet døde en gang midt i 50'erne. Og ja, det er jo sjovt at tænke, når man ser billedet af ham, så tænker man, jamen det mangler jo bare lige ørerne, så ligner han fuldstændig. Det må være en speciel skæbne, kan man sige, at man på den måde efter sin død kan blive brugt som forbillede af nogen, der skaber en computeranimationsfilm. Udover de mange ansigtsudtryk, altså den mere detaljerede ansigtsmimik, som man ville have på den her film, så var der også en række andre udfordringer for computeranimatorerne. Der skulle laves billeder af ild, som skulle se troværdigt ud, af røg, der var stof, der bølgede, der var bølger, der var vand. Alle de ting skulle man se, om man kunne få til at blive så livagtige som muligt. Shrek tager jo også mudderbad et par gange, i hvert fald i starten af filmen. Og historien fortæller, at for at gøre det så realistisk som muligt, så var der faktisk animatorer, som tog mudderbade, mens det blev filmet, så de andre animatorer kunne se, hvordan det tog sig ud og hvordan mudderet det faldt ned. John Lithgow lagde stemme i originalversionen til den her skønne figur, Greve Farquard. Og det blev Søren Sætter Lassen i den danske.
Når man caster til sådan nogle figurer, skal man ud over at finde stemmer, der passer, må man også godt tænke lidt fysik. Altså, hvordan ser man ud? Passer det også til den tegnede eller animerede figur? Amin Jensen og Shrek, der er noget der, der matcher rigtig fint. Og der var noget der, der også matchede med Søren Sætter Lassen, som er en fremragende skuespiller, men ikke den højeste, vi har på den danske scene. Men Fiona fik Mille Lefeldt ind og lavede den danske stemme, og det var Cameron Diaz, der lavede originalen. Cameron Diaz fortæller, da hun så de første klip af filmen, blev hun sådan helt overrasket, fordi skuespillerne indspiller jo, før filmen er lavet færdig. Og det vil sige, at de bliver filmet. Og hun kunne bare se rigtig mange af de ting, hun gjorde som skuespiller, når hun spillede skuespil, de var kommet med ind i figuren. Så hun sagde, at det var næsten som at se mig selv, bare i computeranimation. Det var en lille smule overraskende, men også dejligt og hvad kan man sige, sjovt at se, at man på den måde bliver puttet ind i en animationsfilm med den gestik og den mimik og de ting, man nu har med sig. Jeg havde den fornøjelse at møde de to amerikanske instruktører til den danske premiere på Shrek. De var her i København, og vi var ude og spise en middag med dem. Jeg sidder ved siden af den ene instruktør, Vicky Jensen hedder hun, og jeg siger så til hende, var det ikke fantastisk at have Mike Myers og Eddie Murphy i studiet sammen? Og så siger hun til mig, ja, siger hun, det ville det nok have været. Men det var faktisk sådan, at de begge to havde så travlt, det lykkedes aldrig for os at få dem i studiet på samme tid. Så alt, hvad du hører i filmen, er optaget, hvor de står helt alene og arbejder. Og sagde hun, jeg har faktisk nogle replikker, vi synes var endnu sjovere end nogle af dem, der er havnet i filmen. Der har vi et par enkelte steder noget, vi synes var endnu mere fedt. Men så lød det bare ikke, som om de talte sammen. Og så var vi nødt til at vælge der, hvor det blev realistisk, at man troede på, at de faktisk talte sammen. Back off! No, you back off! This is my swamp! Our swamp! Let go, donkey! You can't go! Stubborn jackass! Smelly ogre! Når vi så indspiller i Danmark, gør vi egentlig det samme. Vi har skuespillerne inde enkeltvis. Men i det øjeblik, vi har indspillet en scene med Shrek, og vi så om eftermiddagen får besøg måske af Jan Genberg, der skal lave æsel i den samme scene, så har vi mulighed for at skrue op for den danske dialog, altså Amins replikker, sådan så Jan kan tune ind, både med det amerikanske, få det til at passe, men også kan tale sammen og få den danske replik ind i øret, som han skal svare på. Og det er den måde, vi kan skabe illusionen af, at de har stået i studiet sammen. En af figurerne i filmen fik jeg også selv lov til at lægge stemme til, det er nemlig ham her. Og han har jo den der ikoniske replik, hvor han siger, ikke mine knapper, ikke mine vingummi-knapper. Sig det så, eller jeg... Ikke mine knapper, ikke mine vingummi-knapper. Udmærket, hvem slutter dem? Okay, jeg siger det så. Kender du Mester Jakob? Mester Jakob? Mester Jakob. Ja, jeg kender Mester Jakob. Ham som sover, ikke? Altså, hun var gift med Mester Jakob. Med Mester Jakob? Ja, Mester Jakob! Stakkels lille kagemand. Men han har været med i alle de fire Shrek-film, der er kommet indtil nu, og jeg har hver gang fået lov at have fornøjelsen af at gå ind og tale som ham. Det kræver selvfølgelig, at jeg kan komme op i det allerlyseste af min stemme. Åh nej, jeg skal tale helt deroppe! Og det kan jeg heldigvis også endnu. Så hvis der kommer en femmer, så er jeg klar. Det, der var specielt ved indspilningen af den danske første film om Shrek, var, at vi fik at vide, at det skulle indspilles i løbet af 14 dage. Der kom en amerikaner fra DreamWorks og skulle være med til alle indspilningerne, og på den måde sikre, at vi lavede noget, der havde den kvalitet, man gerne ville have. Og den her person var altså først 14 dage i Norge. For at følge den norske, så var vedkommende 14 dage i Sverige, 14 dage i Finland og 14 dage i Danmark. Og så var der altså fire versioner klar på den måde. Jeg sidder her med mappen, hvor jeg har de her informationer, vi får om Shrek. Det er meget skønt detaljeret. Først en lille synopsis, hvad går historien ud på. Nogle gange får vi de her papirer, før vi har set filmen, så vi kan begynde at læse om, hvad er det egentlig,
det her går ud på. Der er nogle noter til oversætteren, der er måske nogle ordspil, der skal tænkes over. Der kan være nogle specielle udfordringer, de gerne vil have, at vi begynder at forberede oversætteren på. Og så kommer vi ellers ind på det, der hedder stemmerne og de forskellige figurer. Der får vi selvfølgelig at vide, hvem laver originalstemmen. Vi får også at vide, hvor gammel figuren skal forestille at være. Det er tit parallelt med den, der laver stemmen. Altså, her står der, at Shrek skal forestille at være i 30'erne, for eksempel. Og så får man en lille beskrivelse af figuren. Her står der, at han er rolig og fredfyldt. Men hvis han bliver provokeret af æsel eller af de her eventyrfigurer, der vil overtage hans hjem i sumpen, så kan han faktisk godt blive vred og hissig. Og som der står, han er et skyvæsen, der egentlig helst bare gerne vil få lov til at være alene, fordi han er sikker på, at der ikke er nogen i hele verden, der vil forstå ham. Og så begynder de at beskrive, hvad det er for en stemme, vi skal finde. De skriver, at stemmen skal ligge i mellemlejet. Der må godt have sådan en tone af noget lidt sårmodigt og en meget venlig stemme, også skriver de. Og ja, han bliver vred indimellem, men der er stadigvæk noget sårmodigt over det, når han bliver det. Han er ikke ondskabsfuld, han er ikke nasty, som de skriver her. Han skal bestemt ikke lyde som det, han ser ud til at være. Altså, han skal ikke have en troldestemme, for eksempel. Det kunne man jo godt tænke. Tværtimod, det skal næsten være nærmest det modsatte. Han har en rigtig god humoristisk sans, skriver de også. Men er generelt mere sådan alvorlig og tankefuld. Det var noget, vi også havde op at vende i studiet, kan jeg huske, fordi på den måde bliver Shrek meget det, man kalder en straight man, som man også kender fra stand-up eller fra komiske roller, hvor den ene ligesom lægger op, og den anden kommer ind og er sjov og scorer grinet, hvis man kan sige det sådan. Og det gør æsel jo rigtig mange gange. Trolde er som løg. De stinker? Ja, nej. Og de får en til at græde? Nej. Åh, hvis man lægger dem ud i solen, så bliver de helt brune og begynder at få små hvide hår. Nej. Løg har flere lag. Trolde har flere lag. Løg har flere lag. Og det kan jeg huske, at Amin Jensen nogle gange sådan var sådan lidt, øv, altså, må jeg ikke også, kan jeg ikke sige den her lidt sjovere? Og vi blev enige om, at det kunne han godt, men så passede det bare ikke til figuren. Figuren var alvorlig og lidt trist i stemmen. Så det måtte vi jo underlægge os. Og på den måde, så blev det ligesom i den amerikanske film, at det var æsel, der ligesom var den, man grinede af. Det hænger jo så igen sammen med filmens morale, som jo er, alle har et indre, som kan være vidunderligt, uanset hvordan man ser ud. Det er jo sådan set det, filmen endnu en gang fortæller, men det er jo en vigtig ting at fortælle. Det kan ikke siges for tit. Ja, se, DreamWorks er jo grundlagt blandt andet af Jeffrey Katzenberg. Jeffrey Katzenberg havde en fortid, har en fortid hos Disney. Han var 10 år ansat der og var øverste chef. Men efter en uenighed med Michael Eisner, så forlader han Disney og grundlægger DreamWorks sammen med David Geffen og Steven Spielberg. Og i Shrek-filmen er der en række ting, som folk den dag i dag tænker på som kærligt, vil jeg kalde det, drilleri af Disney. Duloc, Grev Farquarts kongerige, har nogle forlystelser og en opbygning, der godt kunne minde lidt om en udgave af Disneyland. Og på samme måde er der også nogen, der mener, at Grev Farquart er voldsomt inspireret af Michael Eisner, altså Katzenbergs største rival. Det man kan sige er i hvert fald, at da man var færdig med Shrek-filmen, så ville man være helt sikker på, at det ikke støtte nogen hos Disney på en måde, som man måske ville blive sagsøgt. Så man viste faktisk Shrek-filmen for nogle advokater, både fra DreamWorks egne advokater, men også fra Disney. Og man ville høre, om der var noget, som man var utilfreds med i så høj grad, at man kunne finde på at sagsøge dem. Der kom aldrig noget søgsmål. Og jeg synes også, når man ser filmen i dag, at det er drilleri. Jeg synes ikke, det er ondskabsfuldt på nogen måde. Men meget sjovt at se alle de små ting, som lige twister Disney-universet en lille smule. Det er ikke hos Disney, at prinsesserne de opdager en fugl, der synger, og så i næste billede så er de ved at lave spejlæg af æggene i reden.
og at prinsessen så synger så kraftigt, at fuglen faktisk eksploderer. Og det var nogle af de ting, som var vidunderlige ved Shrek. Den gjorde noget helt nyt, noget vi ikke havde set før. Shrek havde premiere i de danske biografer, som I kan se her, den 7. september 2001, og blev et kæmpe hit. Så stort, også over hele verden, at der jo senere fulgte yderligere en Shrek 2, en Shrek 3 og en Shrek 4. Der er nogen, der siger, at der er en femmer på vej. Vi må se, hvad der sker. Fantastisk sjov film at arbejde på. Og til premieren var de amerikanske instruktører med inde i biografen, og Jeffrey Katzenberg himself var der også. Og som nævnt var vi ude og spise på en restaurant inde. Kong Hans, tror jeg det var. Og det var meget specielt, fordi Katzenberg havde sin sekretær med. Og når vi har aften i København, så er det så på det tidspunkt, hvor børserne åbner åbenbart i USA. Så under hele måltidet, der var Katzenberg lige så meget i gang med at få informationer om, hvordan forskellige ting udviklede sig på børsmarkedet. Så hvad kan man sige, det var ikke meget, man sådan fik snakket med ham, for han var hele tiden pludselig fjern i blikket og fik lige en besked og skulle lige tale med sin sekretær. Men da vi kommer ind på restauranten, der er han meget, hvad kan man sige, hjertelig og hilser på os. Jeg havde min kone med, og så var direktøren for UIP Danmark også med, Michael Berg. Og vi fik meget fin varm hilsen om hvor godt de synes, at vores arbejde var blevet, og at de glædede sig meget til at gå i biografen med os og se den danske version. Shrek var revolutionerende inden for computeranimation. Den detaljegrad havde man ikke set før. Og som Katzenberg på et tidspunkt sagde, vi er nået dertil, hvor hvis du kan drømme det, hvis du kan fantasere dig til det, så kan vi faktisk lave det. Det er også sjovt at tænke på, at Shrek oprindeligt var en, hvad kan man kalde det, en film, man ikke forventede sig ret meget af. Det var lidt en low-budget ting. Forstået på den måde, at de øverste filmfolk på selskabet synes, at en kærlighedshistorie mellem to trolde, var det nu noget? Og at det så gik, som det gik, faktisk, at Shrek reddede DreamWorks økonomi. Altså, det blev så stor en succes, at man fik råd til at lave fremtidige film. Madagascar, Kung Fu Panda og Sådan træner du din drage. Måske var ingen af de film blevet til noget, hvis ikke Shrek havde fået den kæmpe succes. Så på den måde endte eventyret, som jo var så anderledes, rigtig, rigtig godt. Både for Shrek og Fiona, men sandelig også for alle os, der kan lide gode animationsfilm. Så vi kan måske slutte af med at tage denne her meget, meget skønne hue på. Og så ellers konstatere Shrek Rules. Skulle du nu have lyst til at høre flere anekdoter om forskellige tegnefilm, så er du meget hjertelig velkommen til at besøge mit foredrag, Manden med de 1000 anekdoter. Tak fordi du kiggede med. Og hvis du nu synes, det her var spændende og har lyst til at se mere, jamen så kan du jo overveje at subscribe på kanalen, så vil du nemlig få besked om, når vi har noget nyt lagt op. Der kan også være en tegnefilm, du tænker, den kunne jeg da godt tænke mig at vide lidt mere om. Og så er du meget velkommen til at skrive til kanalen her, så vil vi se på det, og det kan jo være, at vi så kan fortælle noget mere om den tegnefilm, du godt kunne tænke dig at høre noget mere om. Tak for nu. Pas på jer selv. Og husk, bum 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 bum, det skal nok gå.